se jer igen, det er længe siden. Ja. Hvordan har du det, Malte? Du faldt ned af en trappe, hører jeg. Ja. Jeg blev opmærksom på, herinde for det sidste års tid, at vi har alle sammen vores gode grunde til at gå og gøre, som vi gør. At bag enhver handling ligger der et behov. Bag enhver adfærd ligger der en følelse og et behov. Og hvis man kan få øje på det, så kan man bedre bidrage til, at nogen kommer ud af konflikter og pressesituationer på en måde, hvor det føles godt. De holdt mig sådan her heromme, og jeg kunne ikke komme væk. Nej. Hvad gjorde du så? 0. A var i starten af året en helt almindelig klasse med en del uro og konflikter, som der ofte er i børnehaveklasser med børn, der er forskellige. Der har lige nu været pinseferie, og Jean har i et år arbejdet med IVK, ikke voldelig kommunikation, som redskab til konflikthåndtering. I dag er klassekulturen en helt anden, end da de startede. Ikke bare socialt, men også fagligt. Et godt socialt miljø giver ro til læring. Det var altså ikke bare sjovt. Nej. Jeg sagde jo stop til jer. Men Mohammed sagde ikke, at vi skulle stoppe til mig. Det er ikke en almindelig dag, vi skal følge. Men en dag, hvor der er afsat tid til at forstå, håndtere og forebygge konflikter. Jean leder klassen med brug af forskellige IVK-værktøjer. Og hun fortæller om hendes erfaringer efter hendes første år med IVK. Så når nogen og står noget respekt. Og noget respekt også. Ja. Jeg kan mærke, at det er noget, der ændrer mig personligt. Det er ikke sådan en metode, jeg tager frem og siger, nu er det det her, jeg gør. Det er noget, der er med til at ændre noget inden i mig, og den måde, jeg er sammen med mennesker på. Det er sådan helt grundlæggende. Det tror jeg faktisk er det allervigtigste ved IVK. Jeg kan mærke, at jeg lytter anderledes til folk omkring mig, og jeg selvfølgelig især børn, og jeg taler også anderledes til folk. Velkommen tilbage fra ferien. Hvad tjekker du ind med? Glad, fordi jeg har savnet skolen, og jeg er glad for at komme tilbage igen, når jeg har været væk så lang tid uden at se alle mine venner og mine klassekammerater. Jeg tjekker ind med at være glad, fordi at jeg har haft en god ferie. Ja, så hvordan føles det i din krop? Kan du mærke det nogle steder i kroppen? Mm. Mm? Ja, det føles som om, at jeg er sådan helt tilpas. Dejligt. Jeg tjekker ind, men jeg er glad. Ja, kan du sige noget mere? Men jeg var også lidt ked af det. Prøv at fortælle os noget om det. Min storebror, han nævner mig. Ja. Mere? Nej. Nej, tak skal du have, Christian. Jeg kan mærke en ændring inde i mig, at ro er blevet så vigtig. Fordi det skaber en forandring. Den forandring, der, at jeg kommer ind i et klasserum med ro og giver andre plads. Jeg kommer jo ind i en klasse med en masse, jeg har forberedt, som skal ske. En masse, jeg gerne vil have, de skal nå at lære. Men de er faktisk ikke klar til at lære, før de lige selv har kommet af med det, der er vigtigt for dem. Og derfor har jeg indført nogle små øvelser som check-in for eksempel. Hvorfor skal vi lære tallene? Hvorfor skal vi lære dem? Emilia? Ja. Og klare os selv. Regne og klare os selv. Ja, det er rigtigt. Så i dag spiller vi banko, så vi kan blive endnu bedre til tallene. Og så bliver klokken 2:10. De er helt med på, at når jeg kommer, så er der ikke nogen skæld ud. Der er tydelige rammer for, hvordan vi taler sammen. Og hvis jeg står ved siden af, og de er i en konflikt, jamen så ved de godt, at de kan stole på, at de skal nok blive lyttet til. Og at jeg vil gøre mit til, at den anden part i konflikten også forstår dem. Ja, jeg stiller mig lige herover, så jeg bedre kan høre, hvad du siger. Hvad er der sket, Silje? Det er fordi, jeg legede bare lidt, ikke? Og så de holdt mig sådan her om, og jeg kunne ikke komme væk. Nej. Hvad gjorde du så?
Altså, så løbede jeg, da jeg kunne komme fri, og så fangede de mig igen. Ja. Og det kan jeg ikke så godt lide. Nej. Når børn er oprevne og vrede, kede af det, så forsøger jeg at bringe noget ro til dem. Ved selv at være rolig. Tige stille. Lytte. Stille helt korte spørgsmål. Lad et barn tale ud. Lad et barn græde færdig. Nogle gange lad nogen skændes færdig. Men vis dem, jeg bliver lige her. Og jeg vil gerne lytte til det, I har på hjerte. Jeg vil gerne bidrage og forsøge at hjælpe jer på vej. Spørge til, hvad det er, I har brug for. Hvad kunne du tænke dig anderledes? Men jeg venter. Først kæmper jeg mod hende, men så hjælper jeg hende. Ja. Hvad tænker du om det, Silje fortæller med at blive holdt fast, og at det kunne hun ikke lide, og hun forsøgte at løbe væk? Så tænkte jeg, at det kunne hun ikke lide. Mm. Og så prøvede mig og William at prøve at få drengene væk, men så tager vi dem væk, og så løb de efter Silje igen. Okay. Jeg kunne ikke helt finde ud af, om hun var med på, at vi gjorde det ved hende, eller om hun ikke var med på det. Fordi hun havde ikke sagt noget til mig. Nej. Var du i tvivl? Ja. Ja. Når nu hun så kommer ind og fortæller det her, hvad tænker du så? Jeg tænker, at hun ikke var med på det. Ja. Før IVK, så har jeg været rigtig opmærksom på det barn, der gik ud over. Den, der var ked af det. Og måske brugt rigtig meget tid på at guide den anden og sige, du må ikke slå, men i stedet for må du gerne. Da jeg blev mere opmærksom på, at faktisk få spurgt ind til, hvad sker der? Hvad vil du gerne? Hvordan har du det? Hvad kunne du tænke dig? Hvad kunne du ønske dig? For at stille mange flere spørgsmål til det barn, som har haft en uheldig adfærd. Det synes jeg er en kæmpe forskel. Har du mere, Ludvig? Ja, jeg ville egentlig bare gerne spørge, om vi kunne få lov til at tale lidt alene om det. Hvem vil du gerne tale med? Kunne du tænke dig at tale med Silje alene? Silje Mohammed. Du bliver Mohammed også. Hvad siger du, Mohammed, til det? Ja. Børn, der slår, børn, der råber, børn, der kan virke voldsomme, dem har jeg fået rigtig meget fokus på. Hvad er det nu deres gode og oprigtige grund er til at have den adfærd, de har? Hvad er det for en smerte, de bærer rundt på? Hvad er det, de selv har været udsat for? Hvad er det egentlig, de gerne vil? Hvad de gerne vil sige? Hvad de gerne vil opnå? Hvad er det for et behov, de forsøger at få dækket? Når Silje står og råber, er der nogen, der vil passe lidt på mig? Ja. Og hun bliver ved med at råbe det. Og jeg har sagt, at jeg kommer lige om lidt. Så bliver jeg sur. Opret. Fordi hun ikke gider at holde op. Hvad er det, du har brug for, Ludvig? Hvad er det, du ikke får opfyldt her? Og blive lyttet til. Ja. De kommer i meget bedre kontakt med sig selv og bliver meget bedre til at udvise empati over for andre børn. Og det er med til at udvikle den fredskultur, som jeg ønsker mig i de klasser, jeg har. Og blandt de børn, jeg er sammen med. Må jeg rykke lidt med dig, så dine venner kan se det, du har valgt? Mm. Så når nogen står og råber, undskyld. Og noget respekt også. For når jeg kigger herover på dig, så ser jeg, at du kigger meget i de andres bøger. Kunne du tænke dig noget hjælp til, hvordan man tegner en engel? Eller hvordan man tegner en elefant? Engel. Er det det? Selina, er det okay, Lukas lige sidder og kaster et par blik over i din bog, for han er i tvivl om? Ja. Har du spurgt hende, Lukas? Om det er okay, du lige kigger? Nej. Jeg lytter bare lige færdig til Lukas først. Så kan nok lytte til dig bagefter. Så Lukas, hvad gør du nu? Det er i orden. Skulle jeg lige komme her og kigge over ved jer? Det, som jeg kan mærke, det er anderledes ved mig selv. At jeg har forståelse for, at der er noget, der rører sig ind i hjertet på os alle sammen. Også dem, som gør noget, vi ikke kan lide. Det håber jeg også forplanter sig til de børn. Det er Silje. Det er Siljes hjerte.
Hvad for nogle følelser havde hun derude, da hun blev holdt fast? At hun blev lidt ked af det. Ja, ked af det. Ked af det. Ja. Bjørk? Jeg tror også, hun ikke følte sig tryg. Så det kan vi kalde utryg? Mm. Ja. Den skriver jeg også lige i hendes hjerte. Utryg. Der er masser af tidspunkter, hvor man ikke lige kan få opfyldt de behov, man havde brug for. Og hvor man kan være nødt til at være nødt til at tilsidesætte sine egne behov. Og det giver nogle gnidninger. Og der kan jeg forhåbentlig være med til, at de begynder at forstå sig selv bedre. Og især forstå hinanden. Det der ude i frikvarteret havde jeg det ikke så godt. Nu har jeg det. Okay. Ludvig, hvordan har du det? Jeg har det fint nok, hvis vi får opfyldt alle de behov der. Behov for at bestemme selv? Ja, og blive lyttet til. Og blive lyttet til? Ja. Altså, nu skal man jo ikke tro, at fordi at jeg er blevet så opmærksom på følelser og behov, at det så er forbudt at skændes eller være uenig i min klasse. Alle konflikter er velkomne. Det, som jeg synes er vigtigt, det er, at børnene bliver opmærksom på at lytte til hinanden. Og at også når de er uenige og skændes og er i der, hvor det ender i en slåskamp, at så er der en god grund til det bagved. At den adfærd, de har, og den måde, de vælger at handle på, der ligger nogle følelser og behov bagved, som det godt kan betale sig at lytte til.